Mama, ist das mein? Ja. Oh. Die ist sjovt. Åh, nej, det er sjovt. Er hun ikke sød? Jeg siger, det er sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Hvor man er med, på gider jeg mig på munnet. Måske det er panga krabba her. Det var bare, åh, jeg kunne tage, åh. Hey, slap lidt af med det der, ikke? Det er ikke det, Janisa, nagtinawag. Så jeg redder dig ikke, hvis du falder i. Skat. Hvad? Jeg redder dig ikke, hvis du falder i. De har også nogle musling. Okay, jeg kommer ned. Ikke for langt væk, skat. Nå. Det er lige noget for hende, det her. Hun går lige og kravler rundt. Der er godt andre her. Ito dari sa Auntie Bibi sa July, manguha man sa puno eh. Ano? Hmm? Pa? Ja, det er fint. Store. Gode stålværksmuslinger. Tag den telefon der, du. Er du her? Tag hun her? Skal lige holde øje med sin mand, så her. Shit.
dygtig. Ja. Væk med den sten, den skal sgu ikke ind på. Are you crazy? Så nu smider hun tøjet dernede. Det er dejligt vejr, hva'? Ja. Hvor er takken lidt bra? Din datter, hun stikker af. Skat. Hvad? Din datter stikker af. Ja. Samantha, kom lige. Kom. Hvor skal du hen, du? Det er søj. Det er snøglehus. Søjhus? Nej, det er støj. Og det er noget, mor. Klap den her skærm ud her, så kan jeg se. Hvad laver du? Hej! Vi ses!
Vi går tilbage nu. De har store krabber, far. Okay. Krabber, ja, men jeg kan ikke komme ud til dig, fordi den lille der, hun skal... Jeg er nødt til at holde øje med hende, jo. Pas nu på. Ja. Pas på, skat. It's water! Du må ikke falde på stenene, du. Det her er mange. Ja. Det er mange. Det er ja. Hov, pas nu på, Samantha. Gå nu ind på de sikre sten. Du skal ikke gå derud, skal. Ja. Kom nu, nu går vi ind, skal. Kan du lige samle det sidste, så skrider vi. Hvad? Hæ? Ja, vi smutter snart, ikke? Ja. Vi må komme ud igen, hvis det er. Skal vi gå tilbage til bilen? Hvor? Fordi derovre, der er mange derovre. Ja, ja. Vi skal kigge derovre først. Jeg skal kigge derovre først, ikke? Det er jo aldrig færdigt. Ja, mamma, far.
Ja, det er ikke så dumt. Så. Kom. Lige her, Samantha. Samantha. Mommy, I don't scared. Nami, kita di mag-picnic, mag-ihaw-ihaw, gig. Nadlog pa sa kiro. Hey, stop it! Kom, efter mor. Ja, kom. Nej, lad os kæfte mor, kom. Skal jeg vente her? Let's go. Så går du efter mor, ikke? Ja. Efter mor, skat. Hey! Kom nu over til mor. Ja, jeg stopper også. Må jeg ikke komme med? Vent nu lidt. Kom nu, Samantha, vi skal... Kom så, du. Efter mor. Kom. Vi skal hjem, skat. Jeg siger på, hun ikke falder ind i det der. Hold mamma, ikke? Hold skat. Meget nemmere. Se, kung tama-tama na dabi niya, baka ila yah, nagtibong-tibong sa daha. Kaila yah, nagtibong-tibong. Ay.